Her i dette værksted i Præstø holder en af Europas dygtigste glashåndværkere til. Per Hepsgaard hedder han, og er uddannet glarmester i 1967. Men allerede som helt ung elev vidste han, at glas var det, han ville arbejde med hele sit liv. Jeg var så heldig som 16-årig at møde Haugsten Mikkelsen i Tarm Kirke, hvor han lavede med Mogens Frese en mosaikrude. Og så sagde jeg, det vil jeg lave, når jeg bliver stor. Per Hepsgaard startede sit eget værksted i 1986 for at virkeliggøre de tanker og skitser, som førende kunstnere kom med. Per arbejder sammen med mere end 100 forskellige kunstnere fra ind- og udland. Dr. Glass, som Per Hepsgaard også kaldes, behersker alle typer glas og slog for alvor igennem med værket af Svend Vig Hansen ved det dansk-franske kulturfremstød i 1988 i Chartres, syd for Paris. Glasstykkerne her er ikke sat sammen med bly, de er lime sammen. Det var nyt og helt unikt. Franskmændene, de rynkede lidt på næsen af Monsieur Hepsgaard, der kom med den nye teknik, men tog videofilm af det, og 10 år efter lavede franskmændene det også. I 2019 blev Hepsgaard og dronningen udnævnt til ridder af Dannebrogsorden, hvilket kun få håndværker er tildelt. De værker, som P. Hepsgaard har skabt i tæt samarbejde med kunstnerne, kan opleves som glasmosaik i mere end 100 kirker, eller som installationer i det offentlige rum, og senest i den permanente udstilling på Holmegaard Værk. Billedhugger Bjørn Nørgaard og glasmester Per Hepsgaard har arbejdet sammen siden 70'erne. De har produceret glaskunst til såvel det frie, åbne rum som til kirker. Samarbejdet foregår oftest på den måde, at Bjørn kommer med en skitse af en lille model, kaldet en mock-up. Ud fra den går Per i gang med selve skulpturen eller glasmosaikken i den rigtige størrelse. Per, han bliver ikke sur over, at man kommer med noget, der er helt umuligt. Og det gør jo, at det bliver en udfordring for begge parter. Det bliver en udfordring for kunstneren, fordi man bliver tvunget til at sætte sig ind i, hvad er det her for noget, vi står og roder med. Og det er en udfordring for håndværker, fordi der kommer den her mærkværdige person og vil et eller andet, der er helt håbløst. Og det spændingsfelt mellem den drøm og den vision, kunstneren har, og så håndværkerens vilje og evne til at leve sig ind i det og skabe nogle løsninger, der ellers ikke kunne lade sig gøre. Det er Per vældig god til, og det er derfor, vi har arbejdet sammen. Samarbejdet førte til et markant værk i den nye Ørestad på Amagerfællet. Kærlighedsøen hedder den, og et frirum med 4 glaspavilloner, en stensøjle i midten og med vand omkring. Den var 10 år undervejs og blev indviet i 2010. Kærlighedsøen, det var, ideen var, at det skulle jo være noget, at folk kunne bruge. Og så tænkte jeg på en pavillon, og Per og mig havde længe gået og diskuteret om en pavillon. Vi havde lavet noget, der minder om det over på bryggerierne i Fredericia. Der er sådan et pavillon, hvor arbejderen kan gå ind og sidde efter dagens arbejde. Og så diskuterede jeg med Per med den her pavillon-idé, og så tænkte jeg på, at vi kunne lave nogle store tage, sådan nogle halvkrumme tage af rent glas. Så det blev sådan nogle, man gik under sådan nogle svævende tæpper nærmest af glas med figurationer på. Og de skulle principielt være af dekorativ karakter. Og der kan man sige, der er nogle store udfordringer i at lave sådan nogle glastage udendørs i den størrelse, de har. Og det lykkedes så, og det er nok et af de projekter, jeg er rigtig, rigtig glad for, at vi fik lavet sammen. Glasmosaik hænger umiddelbart tæt sammen med kirker. Her er det den danske kirke i Flensborg. Der lavede vi 3 partier med 2 ruder i hver. Fortællingen om Helligånden, det hedder Helligåndskirken. Det er en gammel kirke. Og så er byen jo vokset op, og så er der bygget et hus lige, som lukker den nordre facade. Så der er ikke lys gennem vinduerne.
Og det var de kede af. Og så snakkede vi med Per, kan vi ikke lave sådan, så vi lægger noget LED-lys ind, så det ser ud som om solen er ved at stå op. Og det gjorde vi, og det blev et meget fint projekt, som havde visse udfordringer. Det her er Christianskirken i Fredericia, hvor Bjørn Nørgaard og Per Hepsgaard i 2007 stod for en ny stor altertavle. Der er jo to ting i glasmosaikker. Det ene er, at det er jo det direkte lys. Det vil sige, når du kigger på et maleri, så er det indirekte lys. Det vil sige, det er reflekteret lys. Når du kigger på en glasmosaik, så er det jo Guds lys, der går direkte ind på nethinden. Den skinner jo gennem glasset. Så det er en helt anden måde at opleve farver og materie på. Og det er også det, der gør, at glasmosaikkerne lykkes, ligesom bliver sfæriske. Men glas er et materiale, der umiddelbart taler til alle mennesker. Og derfor skal man i kunstneriske sammenhænge være meget omhyggelig med, at man ikke lader sig forføre af materialets charmerende egenskaber. Det glas, som Per Hepsgaard bruger, kommer fra store glasværker i Europa. Vi har besøgt et i Sydtyskland, hvor de gamle produktionsmetoder stadig eksisterer. Glas består af sand, soda og kalk, og når der tilsættes farvepigment, får man farvet glas. Råstofferne smeltes under omrøring, og ved 1550 grader bliver det til en flydende klar masse. Her følger vi produktionen, hvor der blæses luft ind i glasmassen. Det er den såkaldte cylindermetode. Her glaspusteren former cylinderen, hvor han udnytter varmen i glasmassen, som er flydende ned til 850 grader. Her benyttes både slynge- og pusteteknikken. Glasset er nu færdigblæst og bliver her åbnet i bunden, så det kan foldes ud. Glascylinderen frigøres fra den såkaldte pibe. Glascylinderne skal nu foldes ud til plant glas. Det sker ved opvarmning i denne ovn. En cylinder bliver til en glasplade på 60 x 90 cm og 3 mm i tykkelsen. Netop mundblæst glas er det, som Per Hepsgaard har brugt til udformningen af Danmarks største glasmosaik. En 130 kvadratmeter stor glasvæg i den nye Finger E i Københavns Lufthavn. Selve motivet Svings og Natur er skabt af den unge kunstner Alexander Touborg. Og det hele blev åbnet, da kronprins Frederik klippede den røde snor ved indvielsen den 4. juni 2019. Jeg kommer med en idé, og så tager han imod idéen og bearbejder den og kommer med sin input og erfaring. Og specielt med det her værk, som er så stort, som jeg aldrig har prøvet før faktisk, overhovedet engang med malerier. Men det har han. Så han har kunnet være med til at vejlede, komme med gode råd og dele ud af sin erfaring. Det har jeg været meget taknemmelig for. Men det hele startede et lille halvt år tidligere, her på værkstedet i Præstø, hvor Alexander Touborg havde givet Per Hepsgaard en skitse. Hans lille skitse har han tegnet op i den her størrelse her. Og så har vi tegnet alle felterne op i en til en, i en kæmpe rulle, i store plastikfelter. Og så har kunstneren kommet og tegnet det op med brede tusser. Vi kan se nogle af tegningerne her.
at så har han tegnet de streger op. Og det var følsomme streger der. Så vi har sådan en lille skitse af forskellige af det er A10, den her rode. Og så er det så, at vi skal vende glassene om. Og så i starten, lavede jeg sådan nogle her, at jeg kunne bare vende dem om, og så nummerere den rigtigt, som det skulle lægges ned. Det skal jo ses fra den anden side, hvor der er sikkerhedsglas foran. Så jeg skal jo ikke til at sætte det spejlvendt op eller noget. Nu skal vi i gang med det. A8, og det er ligesom en af de komplicerede ting, at det er solen, og det er himlen, og det er 100 tavler. Størrelsen den er cirka 55 gange 90. Det er sådan 30 felter, at Alexander han har tegnet op i en til en. Ikke? Det er faktisk sådan, jeg skal lime, at de er jo næsten ens, men de kan kun ligge på den måde, fordi det skal skæres så fint sammen. Og Alexander, han har arbejdet med, at det er 16 farver, så det er meget gennemtænkt. Så vil jeg begynde at rense dem og gøre dem klar til limning. Så nu er den her færdig, den her 3B. De 30 mosaikruder er vel ankommet fra Præstø til Kastrup. Og Pers folk er i fuld gang med opsætningen. Hver rode vejer 150 kilo, så der skal gode sugekopper og løftegrej til for at få rodene på plads. Så nu er det nummer 9. 9B. Det er den her, der kommer på plads nu. Det er klimakset på mange timers arbejde hjemme på værkstedet. Nu kommer afgørelsen en time, hvor vi ser det, og så er det jo altid rart, når man så synes, det ser godt ud, ikke? Det er gået fantastisk godt, og meget hurtigere, end vi troede. 1, 2, 3, hurra! Tilbage i Præstø har Per Hepsgaard fået besøg. Det er kunstmaler Hans Fogh Steffensen, som på værkstedet skal i gang med at bemale glas til en kirke. Hans Fogh er dog bedst kendt for sine balletdansere som denne. Først tegnes motiverne fra skitserne over på glaspladerne, og derefter skal de så farvelægges. Altså farven, det er noget, der kommer nu, når jeg står og arbejder, fordi jeg kunne selvfølgelig have farvelagt det hele derhjemmefra og så bare malet af, og det vil være dødssygt for mig. Altså det, jeg skal helst ikke have for stort sikkerhedsnet, så jeg ved faktisk ikke, hvad det ender med, men det finder jeg ud af, når jeg nu går i gang. Og lige pludselig så er den der. Farverne har Per blandet til Hans Fogh. De skal tørre i et døgn, og derefter bliver motiverne brændt ind i glasset ved ca. 750 grader. Jeg har ikke nogen yndlingsfarve som sådan. Det er jo nok, det er nok rød og gul. Det her, det nu leger jeg med farverne. Det elsker jeg jo at få lov til. Men nu er der det ved det, at en ting er, at vi ser det her. En anden ting er, når det er brændt. Og der er det mange gange, at farven ikke er så stærk, som jeg gerne ville have det. Så må jeg jo igen prøve at male videre på dem. Ikke? Det er Jesu liv, som Hans Fogh Steffensen fortæller i 8 glasmalerier. Det starter med bebudelsen, altså fødslen, og går helt frem til korsfæstelsen og døden. Jeg tror, det er i orden, Per. Det tror jeg også. Ja. Glasruden har et helt specielt mål. Når den er samlet, er den nemlig 30 cm høj, og 3 meter lang. Og nu skal farverne brændes fast på glasset. 2 uger senere kommer Hans Fogh igen til Pers værksted for at trække farverne op. Per henvendte sig til mig, jeg tror i 80'erne, og spurgte, om jeg ikke kunne tænke mig at prøve at lave noget glas. Jeg har aldrig prøvet at lave glas før. Og det har så været et
rigtig, rigtig godt samarbejde igennem alle årene, og det er altid dejligt at komme ned til Præstø. Og vi har haft et rigtig godt samarbejde, specielt nu omkring Engholmkirken. Det er den barmhjertige samaritan, og der maler jeg også op igen. Han var helt forsvundet, da jeg holdt den op mod lyset, efter den første omgang, han er brændt. Det var sådan en sorte, jeg har arbejdet med. Nu går jeg så over og arbejder med nogle af de andre farver. Den gule er faldet lidt ud, så jeg da holdt det op mod lyset. Nu er jeg ligesom sat lidt kraftigere farve på. Nogle steder bliver den transparent, og nogle steder bliver den mere dækkende. Og det gør, at når du kigger op i lyset, så får du en forskydning i farven. Så det er altid meget spændende nu, med de farver, jeg nu har sat på her. Hvordan virker det, når det nu bliver brændt igen? Hans Fogh er igen kommet til Pers værksted i Præstø, for at se, hvordan glasmalerierne ser ud efter anden brænding. Nå, nu må vi lige have åbnet. Ja. Hvad siger du så? Ah, den er jeg sgu tilfreds med. Sikke fint i farven, den er blevet nu. Ja. Skal jeg lægge den ind på lysbordet? Meget gerne se den. Ja, jeg vil gerne se den rigtig i lys. Ja. Jamen, det er en barmhjertig samaritan, ikke? Og der hjælper ham, der ligger her i ørkenen. Og du har solen med heroppe også. Og så korsfæstelsen, den er helt speciel igen, ikke? Jo. Fordi det er jo næsten et farveorgie, kan man sige, ikke? Med alle de farver, der ligger her, ikke? Ja. Vil du sige, at du godkender den nu? Ja, jeg har godkendt den, ja. Ja. Fint. I de sidste 5 år har Sakskøbing Sukkerfabrik den er rammen for den årlige kulturevent Lys over Lolland. I 2018 havde Per Hepsgaard fyldt den sydlige hal med glaskunst. I år 2001 fik Odense Domkirke udført kunstværket Vandringsmanden af Arne Hauge Sørensen i samarbejde med Per Hepsgaard. Værket skabte en del debat i Akademirådet, som mente, at den farvestrålende kunst kunne distrahere kirkegængerne. Jeg lavede en rude til Sankt Knuds Kirke i Odense, og det var bare en lille tegning med lidt farve på, jeg gav ham, som han skulle arbejde ud fra. Og jeg må indrømme, da jeg så den, så blev jeg meget forfarvet. Jeg tænkte, tak skal du have, den har han virkelig behandlet groft. Og bagefter er jeg blevet så glad for netop den rude, fordi han fik mine små fornemmelser væk fra den, og fik den gjort til en ting i sig selv. Hver gang jeg ser den, bliver jeg glad for, at den gik ind over Per. Den er meget bedre end mit eget oplæg. Altså det sorte her, det bliver det cement, det er armeret beton, der bliver lagt stoltråd ind i det, og så lægger man glasset ned, og så støber man cement ind i alt det sorte her, og så bliver den selvbærende, og så kan den agere mur. På LO-skolen Conventum i Helsingør hænger et andet kunstværk, som Arne Hauge Sørensen tydeligt erindrer.
Jeg må sige, at Per og det, han har skabt, det er helt fantastisk. Det er selvfølgelig er internationalt format, og han har lavet det helt alene. Der var sgu ikke nogen, der syntes, at Glas var noget særligt, da han startede. Han prøvede næsten på at spænde buen ud til aller yderste. Og der lavede vi for eksempel noget til LO-skolen i Helsingør, som var meget, meget flot. En stor tiger med nogle enorme snit, han har lavet tørt igennem. Han har formået at trække så mange fremragende kunstnere til sig, som så hver især har ydet deres bedste. Det er jo fantastisk. Det er på værkstedet i Præstø, at idéerne udvikles. Og her kommer kunstneren Peter Stur, som er Pers gode ven igennem mange år. De skal sammen skabe et 90 kvadratmeter stort lyskunstværk til Varde bymidte. Det skal forestille himlens skiftende udtryk over Vesterhavet. Jamen det vi står med her, det er så glasprøver. Små forsøg i modeludgave til den her store udsmykning. Og det er bemalet glas, og det er i forskellige farver, og så prøver jeg at finde den rytme, de indbyrdes skal have. Men det hele starter jo herovre med papiret og et hav af skitser, som så begynder at udmønte sig i noget helt konkret. Og det er jo Pers arbejdstegning til selve ophængningen, og det er så 12 meter i længden og 7 meter i højden. Ja, det er jo så alt det, jeg kommer med til Per, og så er det ham, der ligesom skal få det til at blive en realitet som håndværker. Og Per er fantastisk til at gå ind i selve processen, både at give tid, men også at sige, hov, skulle vi så ikke se at blive færdige? Og det har man godt af nogle gange som kunstner. Nu skal 6 af de 42 store glasplader bemales. Det sker med en gul keramisk farve, nummer 702. Det er jo så rørt op med en blender, og så er det altså, nu er det bare med at gøre det, ikke? Og så følger den bare med her, og så er det altså bare med at tro på det. Her der kommer nogle strøg, der lå nedenunder før, ikke? Og jeg kan jo meget godt lide, at der pludselig opstår sådan nogle ting her, ikke? Som kunne være skyer eller formationer, eller så nogle gange lige lidt henover igen, så det ikke bliver for detaljeret. Det skal jo have strækket der, ikke? Som så skal den bare lige have en gang til her, sådan du. Så altså, det er jo, i stedet for, at det var måske trykt på, eller mekanisk gjort, ikke? Så er det her sådan det er håndholdt. Ja. Okay. Jamen nu tror jeg faktisk ikke, jeg vil gøre mere. Der er ingen fortrydelsesret. Nu er det ind i ovnene, og hvis jeg kommer til Per og siger, kan vi ikke lige lave lidt om? Det kan vi ikke. Sådan er det. Men man skal også holde op, mens lejen er god, og så ligesom tro på, at sådan et strøg kommer derned. Og jeg tror faktisk, jeg fik fanget den side herovre, som så bliver vendt sammen med den side her, så at de kommer til at hænge sammen, ikke? Altså om lidt, så vil det tørre ind, altså den her gule farve, og så vil det blive fuldkommen, ikke fuldkommen, men gråligt, altså ligesom, du kan slet ikke se, det er en gul på den måde. Og det er ligesom der, man må også sige, nu så stopper man, så er det her, det er. Malingen brændes ned i glaspladerne, en for en i denne ovn. Peter Stur er spændt på resultatet. Det her, det er jo så det hvide stykke, ikke? Og så har vi jo de 6 andre, som jo er i sådan mere markante farver. Så den her, den vil ligesom, hvad skal man sige, hjælpe de andre farver og lave noget mellemrum i det hele. Farven er brændt ind imellem 2 lag glas, som det kan klare vind og vejr. Jamen, så er den jo helt sikker. Ja, den store sammenhæng, det er jo, at det her felt, det er nummer 2 af 6 felter der. Og så skal det op på vejen til sidst, ikke? Det er 90 kvadratmeter, der skal op med digitalt lys bagved. Men det er jo en abstrakt opfattelse af, kan man sige, en himmel. Det er rigtig godt. Det er rigtig godt. Her er en plade stillet op til test. Jamen, nu skal vi se, hvordan det fungerer med RGB-lyset, som jo så er monteret inde bag pladen. Det er en prøveopstilling, men vi prøver at sætte det til. Ja. Jamen, det er jo sådan set det der strøg, vi snakkede om, da jeg stod og malede, ikke? Så går det i gang slask på, og så er det så af moppen og jeg udfører resten i fællesskab. Endelig er kunstværket færdigt og sat op på gavlvæggen i Varde, hvor det lyser godt op i midtbyen på en mørk decemberaften.
Hvert år holder Per Hepsgaard åben værksted i Præstø. Det er altid op mod julemåneden, og der kommer mange lokale og andre kunstinteresserede for at møde Per og se på glas. Den lille pige deroppe er Erik A. Frandsen. Det var et foto, han har taget nede i Rom. Og så sagde han, kan du lave det i glas? Ja, det ved vi jo ikke. Og lige pludselig så fik jeg fat i noget glas, der var så varieret med den hvide og den grå farve og den varme gule der. Og der blev sat sammen. Og han sagde, det var fandme godt lavet, ikke? Og det er Erik A. Frandsen, en af vores allerstørste kunstnere i dag, at jeg holder meget af. Da Per Hepsgaard var ung, tog han ud og opsøgte kunstnerne for samarbejde. Nu er det omvendt. Og så når de unge kunstnere kommer og siger, kan du lave det, fordi de tror, at de kan sparke mig op af benet og sige, det kan du altså ikke. Så siger jeg, jamen, hvorfor skulle jeg ikke kunne det, selvom det er noget helt nyt. Jamen, det er jo også det spændende, ja. Når man møder sådan en som dig, og du gider fortælle om det, at hver ting har faktisk en historie bag, ja. Ikke? Af det, du har lavet. Ikke? Jo, det er en 12 meter høj skulptur, og så 200 kvadratmeter tag. Det runder lidt, men det er lige glas. Det er lige glas, at man har inddelt, sådan at det virker rundt. Ikke? Den kunne jeg godt tænke mig at komme ind og se, Rikke. Ja, men man kan gå. Der er en bro over til den. Den ligger lige på hjørnet ved metrostationen, ja, ude ved Bella Center. Der. Der er Bella Center? Ja. Må jeg tage et billede af dig? Ja, det må du gerne. Interessen for Pers fine håndværksmæssige indsats i hver eneste kunstværk, han har været med til, har sat sine spor og givet dem liv langt ude i fremtiden. Og glaskunsten er ikke alene forbeholdt kirkerne mere. Især siden 60'erne er den flyttet ud i det offentlige rum, hvor Per Hepsgaard har været en af nøglepersonerne i samarbejde med mange forskellige kunstnere. For eksempel her sammen med Peter Stur og de tre vejvisere midt i en rundkørsel ved Banegården i Viborg. Og som her med de lysende søjler i Vanløse.